Lukas, find the axe. Nej, som jeg stadig efter mig. Så jeg kan ikke dreje mig, det fly. Jeg kan ikke dreje mig, de fli. Åh. Hvad fanden er det her, sådan en papkasse, der ligger ud over det hele? Og det er en bil, eller what? Hvad fanden dør jeg? Nej, det ved jeg ikke. Lukas? Var det dig? Fuck, kan det være mig, når vi er i gruppe sammen? Ja, du kunne have været gået ud af den. Men det gjorde jeg ikke. Det var hvor vi var fedt. Jeg havde det på video. Jeg har... Du hørte ikke noget. Du hørte slet ikke lige mit grin. Anne, kan du ikke lige gå ud af gruppen? Annie. Jeg er ude af den. Se sådan mig. Jo, jeg er i Dirk. Dirk. Ja, D-I-R-K. D-I-R-K. Ja, Dirk. Dirk. Jeg dirker dig. Kan du ikke? Det lyder som om jeg siger, at jeg dyrker dig. Dirk. Fuck, du er lækker, mand. Dirker dig. Jeg dyrker dig, Lukas. Ja. Jeg har fundet nogle briller. Har du fundet noget? Fuck, jeg ser grim ud. Med dem på. Det er ikke noget nyt.